Vi er lige kommet ned derovre fra. Og deroppe. Hurtigt, Carl. Pause. Vi har lige været knoklet op af de her trapper og en pæn god tur med cyklerne, så vi blev godt svedte. Og jeg skal huske at sige, at det var min idé, fordi der er en god udsigt heroppefra, går jeg ud fra. Jeg synes da også, det var det hele værd, kan jeg se.
Søren og jeg, vi skulle lige ud at svømme, og Søren her er altid den, der svømmer længst væk. Så vi begge to, vi endte ude på den her lille klippeø. Vi var altså ikke op på den. Men vi svømmede derud, helt langt. Og igen, bare en total fed strand. Så vi måtte altså lige døbe os, eftersom vi jo cykler i bjergene. Det er ikke alle, der kan klare mosten. Der er nogen, der må trække. Men Søren og jeg, vi er barske. Der er noget vindsurferne, de kan lide. Og mon ikke, der ligger en hel flok. Det gør der, før jeg kan se en strand. Kæmpe strand. Vi er snart op.